Jamen, vi har sagt fra starten, at kongeriget Danmark består også efter den her diskussion, og vi har ikke forladt vores synspunkter på noget tidspunkt. Vi har også samtidig sagt, at vi selvfølgelig er villige til at arbejde sammen med amerikanerne, når det gælder vores fælles sikkerhed. Det har Danmark i øvrigt været lige siden afslutningen på 2. verdenskrig. Så der er ikke noget forandret i den danske position, der er ikke noget forandret i den grønlandske position. Og jeg synes også, det er vigtigt i alt det her at sige, at det, der står tilbage efter de seneste dages diskussion, er, at vi ikke er alene i den her situation. Vi har rigtig mange gode allierede, og det er vigtigt, at Europa nu virkelig får sikret vores egen fremtid. Men der er ikke noget ændret i den danske og grønlandske position. Det bedste for Grønland og Danmark er faktisk også det, der er det bedste for resten af Europa og for USA. Det er, at vi arbejder sammen som allierede. At vi varetager vores fælles sikkerhedsinteresser i fællesskab, og det har vi en NATO-ramme til at gøre. Det har vi sagt meget klart fra starten, at vi er villige til at gøre mere. Så vi er i den situation, at det, der er det bedste for os, faktisk også er det bedste for vores allierede. Og det er et helt almindeligt politisk og militært samarbejde inden for NATO-rammen. Der er ingen tvivl om, at vi i NATO har behov for at opruste. Det er vi jo i fuld gang med at gøre nationalt. Vi gør det på den østlige flanke, og vi skal også gøre det på den nordlige flanke. Men det bliver nødt til at være inden for demokratiets spilleregler. Der er ikke noget, der har forandret sig her heller hen over de seneste par dage. Den danske og den grønlandske position er den samme, og der har ikke været nogen forhandling med NATO i går omkring vores suverænitet. Selvfølgelig har der ikke det. Det er alene et anliggende for os, og vi har ikke tænkt os at opgive de helt grundlæggende demokratiske og politiske principper. Nu går vi ind fortsat i en dialog med amerikanerne omkring sikkerhed. Vi har i øvrigt også en fælles interesse i, at der ikke kommer kinesiske eller russiske investeringer ind, hverken i mine øjne i USA eller i Europa. Så faktisk er der jo mange fælles punkter og en fælles interesse i at varetage vores sikkerhed. Og det var det, vi nåede i dag, fordi nu skal jeg fortsætte.